никаллуяаннек пиумассусекарнек пиффисекарнерлу саккугалуит ангуниагак ааллуллу агунерарлуарсиннаасарпук тааматулеккарсартаяасекарлутик ааппаагилсалик аммамити маниитсуваваннаатугаани такорнерилеривиссаминник иллумик писиааникуусаминник инерисаалеруттарпут иммикортапсиулиани саликкут миитилу иллерфиуп алангуани иллу такорнерилеривиссартик иллу иккамиунииттоқ писиаасимасартик алаккартиппаат тассани лупилерсаарутисик оқолуттуаалуит Beautiful day, the sun is shining, I feel good, and no one's gonna stop me now, oh yeah. Illarfiu palanguani, illunammasinneqinngitsor pisiareriarlugu, allilarlugu suliaraniaranni, piffissaq, pilassaarusiaq. Aningaasat piumassusarlu piineqartaajeqarput. Skal ikke komme hen til os i mørkaften. Nej, pas på med det. Ukiuni makuna nisorsuutuortarnera pequtialuusanaartornermi aningaasartuutiqqaffaqqanaratinnalaani atortussat akisusarput. Salliup miitillu aningaasat sipaarlui toqqortsersimasatik maannannungussimalerpaat. Quyanartimilli tapersiinissami periarfissanik nunatsinni peqartuqarnera iluaqutigismavat. Det er dyrt. Det er virkelig dyrt. Og jeg vil sige, at den opsparing, vi har haft tidligere, den har vi ikke mere. Den er brugt. Men når man laver sådan nogle her projekter, så er der forskellige steder, man kan søge om hjælp. For eksempel hos ACB kan man søge om støttemidler. Arctic Circle Business. Arctic Circle Business kan man søge om støttemidler. Og det har vi gjort stor brug af. Og gør stadig egentlig også. Og så er der forskellige steder, hvor man kan låne penge, hvis man kommer dertil, at man tænker, nu skal vi bruge nogle flere penge til at bygge en ekstra hytte, eller renovere en ny hytte, man har købt. Så er der rigtig god vejledning også fra dem, i forhold til, hvor man kan søge lån henne, optage lån henne. Arctic Circle Business. I løber rundt i så år, og så op på 780 år. Der bliver så til... Vi var ikke kommet samme sted hen, hvis ikke vi havde haft samarbejde med dem. De har været guld værd for os. Så. Ja. Og så tror jeg også, at når man starter sådan et projekt, jeg troede, vi ville være færdige hurtigt. Yeah. Så var der en båd, der sank. Så var der en arm, der blev forstuet. Yeah. Skete der en masse ting. Så ting tager tid, og tid koster penge. Så det her med os, vi har fået lov til at lave nogle... Hjælp til med turisterne her i foråret, var der nogle skiturister, hvor vi fik lov at hjælpe til med at oversætte og lidt forskelligt, så der kunne komme lidt penge ind i vores virksomhed. Det har også været guld værd. Ja. Så man skal have en god tålmodighed for at kunne klare sig. Tålmodighed og gode kontakter, tror jeg, og være nysgerrig. Vi har et rigtig godt sammenhold i Manitok, dem der også arbejder med turisme internt. Og hvis den ene ikke lige kan hjælpe med noget, så er vi gode til at sådan henvise til den anden. Så det der med at have et godt og stærkt sammenhold, det... Det er vigtigt. Ja, det er vigtigt. Иллулиуссераннилу санаарторнэрми атортуссат иллуқарфиммут писиариартэрнеқартуартаяқарпут иллаарфиу палангуани иллу иннисисималлуартуувоқ иллуқарфиммут таамааллаат 15 минутти аторлуит суккасуулиами корниттариааллуни укиаақарпоқ уллааралааккут қааммалаареерлуни салликатортуссаарниарфиммут амигаатимминик писиниарлуни манитсулиарпоқ Godmorgen. Godmorgen. Hvad er det, vi laver? Det er lørdag. Vil du se? Det er lørdag. Så er det ikke det, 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 så
och så slimma. Så det är satt på den här satt på den. Hon är sin nitchumi. Ja. Mi chen ha kai. Ata ata wang na ata. Kan mak ki mi chi kin ni ko. Ja. Ikke ok at tosse. Så ki så ki jo så ku chi ki ko. Så ki jo så ku chi ki ko mi. Ja. Siellä on muuta maailmaa, niin siirrykkämiä kiusutti. Tästä on muuta maailmaa, joka kattaa nämä englantilaiset tuottaa onnetta. Tässä on englantilainen. Joo. Spesiaalissa mitä mä en ikinä näe, se on sitä suimaa. Tämä on vaan. Mä tuli äili, niin ne tuonne taas saattiin. Joo. Sinä on fokuttu. Niin mä siirryin sinun kattiin. Sillä ei ole vajaa luonnappa. Joo. Ei, istutat oka, asti istutaan yllön ammattiu, istutat oka ii ammattiu. Joo. Sinä fakilaa meina sun okuttu. Joo. Tää tokka vitsiki istu ylän. Tams pöydessä oka 70 litri tungaan kalua. Joo. Tää sano tää taas on sun atsiatsi tamam. Joo. Kisin mä sekku. Oko oo tiivissin ilu. Tamam mi pani loppu. Manne ku tuki oke livit soksin ilahlu selikku tilta fiu palenguani illu liartikin allas ma loppahan. Onki op manne upannannaani tannot nousu miks sanat on nakin allan nakalluni. Tämä tulpi fissa mikä tuin jaanni. Kämmä laatsit ilaisin naan ilaisin naan ilaisin naan ilaisin tästä maan pukassu. Kymmelaisi. Tunnu siukkassa lahtu ilakuttassu. Joo. Aprili mili. Tämä tuli pilaatta. Tässä on kiofangu oppassu. Joo. Amma. Kunnu iso kaffili ausukke luoama. Kisien. Ni pila sottu sakaraam. Kisien. Sille se tekuikku. Sille yppuslaan sarimmat. Äsyssä. Joo. Kalipa fiinne saapun. Tästä mä koosikin mä fiin saa jäkappuilla, että fissi mun on minkin semmoista nyt. Että voisi tuonne rassin näin lohti sinne ymmärtää. Joo, ei mä. Näin mä sippin. Noin niin se saa maata. Joo. Mä oon kohta tuokka piilettilä. Joo. Tää ei niinku nämiahtoo, että... Joo, näet sammun? Näet sammun. Ilällä on nähtyy. Täppän nää, mennä ollaan siellä luolla, että pinga kanyppisi. Ei, siellä on nää asemassa, takkan sille innoa hyvin. Tästä on mä käy lapuun, mä siis osaan mikä lopki siellä. Ilänni sillä, että ei sauna. Joo. Kanikka lyhä sysää. Ilan yman ni si tok takkan na. Oo. Sile ito. Apa o mo mita sa na tsit to sa o jit. Sa sa tsit ni apo jit. Amma ni min ni so ka o na po jit. So ni min ni so ka o po. Oo. Apre li mi. Tako a. Si o si. Tese tako a ngomban ni a fi ga o. Oo. Kisin syli sarakaivu. Ime kanneahtussa ei sytely, innä se jää kanneahtussa ei. Ime mun sankas suhteessa ei. Onko se kömi? Tää on. Issu tää lossu. Issu ahta lossu. Tää on. Sulsi lissu. Yllä innä se jää semmi. Sitten kontakti esses. Tämä kuva on mun mennä ahkia. Okei, on ahkia, että on sinä niissä tänne syynnossa juunapas. Joo, okei, joka esses suu. Nuupa jää saa siinä makaa. No nää, mutta... Joo. Amma minua on noin tappu, okei. Joo. Tappinga. Sikku sinne, kun on tässä. Tässä sikungeri aina.
딱가만히 따와먹고 암마 저놈이 딱가만히 또 샤먹고자 했었고 비즈니어 필러에는 솔리아감나 비즈니어 필러에는 까먹고 그때야 라따오노 어차간따나 라따오 일안니 스코잉 오일순 보역심 오일순 Jeg skal lade mig op til at sige det bare at du er mig. Stavanger bisnes op på tjekken. Stam kun jo ham, kisjo der som i. Nelungil shop. Så lige, så jeg kunne tage for at sige, at jeg kunne tage sådan noget på. Der er måske nogle ting, der er nemme. Kan du? Udan kan sige, at jeg synes, at jeg er nemme. Sådan lommen er lige. Så, asyl. Så asyl synes jeg nok lige sådan. Umet til at bruge jo uden det nu en. Der er jo kisser lunge, det lader en penge på. Der må gå jo en, nogle ting fik på sig, at sige en slet. Der er jo udtaget nogle på sig materialer, penge andre. Der er jo umet til at amme at blive sikret til, at jeg lukker tænderne. Sådan en jeg er lortet der. Nu må jeg er lortet, så det bliver simpelthen til sol. Da man kom ind og arbejdsøgte, når jeg til fyrer lagt på, kan jeg sige, når kan nok finde unge lidt. Ja, men den bliver også skoven op, når kan nok det være sammen. Det er så. Ingen slag over, så jeg ikke nærmest nye unge. Det er så. Ingen slag som er for, at jeg er på vej af, men jeg bliver jo, der er man. Bliver jo, alle. Hallo Kai, godmorgen. Høj. Koldflader. Så. 2,5 centimeter. Bing er 17. Ja. De store, ja, jeg har lagt traileren og bilen derovre. Ja. Hvornår skal du ud her? Nej. Vi har øl og hot dogs. Ej, selve med huset er snart færdigt, men elarbejde og rørarbejde inde. Så. Yes. Prøv en ekstra stund. Og bare til at sige, hvorfor kom I gerne i mig? I lukker til at i mindre dommen eller mindre. Så er det sønt. Sådan. I lukker lagt over så. Der er jo ret godt i det gange af, at man tog gæld og sønne, og man er til gange. Ja. Så jeg nok fælde, at der er sin masse. Kan du ikke den tidligere så blive der? Og gå op. Og gå op. Krosvinder og plade. I så ja. 2,1 centimeter. Gæt til fisk. Ja. Klik i huset op til den. Så. Solsili sæt i mig, kan du? Amme dag, papirer og sådan noget, må jeg tjert det så. Så. Kommer ni mod bjerg og sådan noget, ellers? Iman. Inde i sandet er jo ni. Kan du til at græsse? I slår af ni til ni alle og alle og alle. Kan du se, Skal jeg sige lige om det, eller ikke? Kan du tage fast, så? Ja. Der var ham. Og hvor fint er der funger. Jeg er på noget, så er det sådan, der er fast, så sygt. Hvad skal man med? Så om noget, ja. Når du har nogen af sit tiner, så vi jo må så godt. Kan se den. Så slut.
copy-paste sinnekin, niin että se raa on ahtoa, mutta kun... Joo. Tämä on kymmenellä koseja päivä, niin mä kai... Ilmaana. Neljoa, kisiin... Tämä nyt on nimi, iso kauningilla, iso kauningilla. Se on noomi, se on missään. Mä sit siivuilla. Se on, iso äkitsin liitto. Tavelu. Kuffissa. Kluakki on nyt imam kuffinna. Isoakka mingani, isu mingani sisse mun. Amma tänne rinnu se kahlu. Tava. Imanu muuto kanne singila. Amma. Tama. Nalikka se sura. Amma kasse on aam. Kisieni. Ojoinen kahlu ne amma rinnu se kahlessa. Usune tama. Asimi. Asimi, se on. Mitä on sinua saattaa filmiä, millä saati loppasi? Appi, ei. Massoni pisi uut. 5-7, ei. Käsi tohtun. Tää kolmaakin sinulla tohtuu. Kesi tohtu, ei kluakke rauhusungin, että imaanut, isumingahan niin. Amma, täytyy nyt sinne, eli sahto kahtamme. Tässä on, se on. Minkä tsoi vasta rauhusun, että. Käpisillä kahtasunilu. Käpisillä kahtasunilu. Imaanut. Kun kesi tohtu, ei kuessa sahtu. On niin, että sinne on kitävelu. Ei. Kanoon. Ojoilla soppet. Vaan mikä pilit. Vetsin jäämää tyhjys sammata. Suksili nyt. Nytkin jos sä tänkin nous semmoinen. Kessi tohtu nimi siitä on sen nous. Jeg siger jo lige, at jeg går til sådan en sjov, ikke? Der gik sådan en grøn øl, der som i mig lige er sandt, når du lige lejer, fordi op der kom der. Så? Grøn øl. I lige så meget op der bedes også, sådan en grøn øl, inden der er sådan også. I landet ret, så bare jeg tager på, bare bare i sagen, hvis jeg så også, så er sådan en materiale, jeg er dårligt. Jeg er jo mindre under, så der er vel jo. YouTube, ikke? Google. Google. Der er jo... Udtop dernede ind, så er du... Rigtig hvad siger du så? Ugo er dårlig, ugo... Nisla dårlig til... Oven i... Soppesu, ikke? Ja. Men så synger jeg til at der på... Maaslen i... Men et sinä me isoa kertoo, että mä et tässä missä kai. Me siis suin osa, sinä piukkunnan noin osa. Pisarin noin osa osa. Atot tappaa. Iläni. Siinä vahtissa mä. Uttaessa anna syösin, niin otta tappua. Unnoa syömisi syyn ikuun ommi. Eli kaupassa olisi minä sopua. Eli kaupassa olisi minä sopua. Ne lyhtyy innekin. Siinä on näin kuin nimessä. Amma eli kaupassa. Tuli noin lausua tässä maani. Ami jäi sinne. Pysin ne jakattaa annossua. Pysin kuin on tappua.
Nadesha sasinia ta ufaria ta. Si lo so kanga si no me ama. Mani lo ta uno pues. Ai anos wo seti lu. Ma nan no sapu na. Ima. Kasi wo sa ya tu ta. Si la lu ta ni filmo yo ya tu. Ta kisien ni. Si elin na seti lu. Anoffiset silloin niin takkamana rojuin nahtakkoja silloin niin syljessä ingatlen se rojohti. Jeg tror, vi håber selvfølgelig på, at de to steder kommer rigtig godt op at køre. Allerede fra næste år med den her, så Igamiyut, som vi renoverer næste år. Om 10 år, så tror jeg, håber, at vi måske har et til sted i Manitok Lodges. Og så bare, at der kommer mange og besøger os. Mm. Kommer mange og besøger Manitok. Mange, der kommer til at nyde det samme sted herude, som vi også elsker. Mm. Og så også, at vi får nogle fede oplevelser og møder nogle nye spændende mennesker også. Altså, fordi det er en livsstil. Så jeg tror bare, jeg håber, at vi egentlig er rigtig glade for det her valg, vi har taget. Ja. Amma. Jeg satte jo i løs af, du er nærmest ikke. Kivitsede jeg et i løs af. At du løs fra nogen. I lige kastet jeg, unge. Åh. Og rimelig ikke lort, du kan se en. Tidligt firma, men løs i mig så var. Bereo sinne saarin mahtuu ei ui. Nukki aus, imi nukki aus aus tuan. Mä tän inoria sel rusutet inu nari lasimanissa. Mä ne jo akapaja sutelun ni sulifielu. Usuin nasiu tia ojosu imat. Suka tahu sih kok putan ini owner ini sah dan okey aku lagi putan nerep pun ini owner sih lucu. Apa yang pihum esok sih lid kakak suam nit pingat tak suam misu kusan asuh nanti mik orang lu nerasa macam sih tak asuh kami nik malas suh isut tak malas suh tak malin nawi sih cialar pahut. Selip mitilu bila sauda di luar cilua ya pada ubah nama dengan nama cik asal cilua tu saya sebut ialah jud hilis kerdatunik kifatu sinat inasio datunik kifatu sinat kisah datu sinat mitip ama ini asim asani hadoslu dan ikut nukit dosanat asimi asunya pam selip mitilu ingat sesuatu sanik kisah bahut.